God aften. Det er ved at være aften. Saxis, og jeg tillader mig lige at lave en video her. For jeg har været totalt bumstille hele den her uge, nærmest, næsten. I hvert fald på mine sociale medier, som jeg plejer at være meget aktiv på. Instagram og Snapchat og så videre, har jeg været totalt stille i den her uge indtil videre. Og det er fordi, jeg har helt vildt travlt. Det er også derfor, jeg har måttet sætte hele det her Jagten på Saxis videoprojekt på pause. Lige nu kunne jeg godt tænke mig lige at forklare, hvad det egentlig er, der sker i Saxis lige nu. Hvorfor det er, jeg har så travlt. Det som der sker, det er, at vi er ved at være langt i 2017, og det begynder efterhånden at spidse til i forhold til, hvis vi skal nå de mål, vi har sat os for året, så skal vi skulle klemme ballerne sammen her de sidste 4 måneder. Vi har kun 4 måneder tilbage af året at nå vores mål i. Vores mål er at fordoble omsætningen, altså en vækst på 100% i omsætning i forhold til sidste år. Sidste år præsterede vi også en vækst på 100%, faktisk over 100%, og det er derfor, vi har sat os for, at det skal vi i hvert fald også gøre igen i år. Som I måske har lagt mærke til, det har jeg i hvert fald lagt op på Facebook, at vi har skiftet fra Amino/virksomhedsbørs over til Saxis.dk her i den her uge. Det er noget, vi har gået og tænkt over i rigtig lang tid, og det var noget, der lige pludselig blev besluttet, at det skulle vi nu. Og det er egentlig gerne det, jeg vil fortælle om, fordi det er der noget læring i for nogle af jer, der måske sidder derude i gang med at bygge noget selv. Bygge en eller anden portal eller app eller et eller andet elektronisk, som ikke bare, hvad skal man sige, er en webshop, men hvor at selve produktet ligger i de funktioner, der ligesom er på websitet, ligesom det gør i Saxis. Fordi vi har jo gået i lang tid, det har jeg også snakket om i nogle af mine videoer, bygget på en ny platform, der skulle komme op på Saxis.dk, som skulle være bedre til at facilitere de her virksomhedssalg, som vi laver til hverdag. Det vil sige, at der skulle være nogle nye funktioner i det, som skulle gøre, at det var nemmere at sælge sin virksomhed igennem Saxis. At vi ligesom kunne lette flere arbejdsbyrderne, for der er meget arbejde i at sælge sin virksomhed. Og mange af de processer har vi fået rigtig godt indblik i efterhånden, og derfor har vi nogle gode idéer til, hvordan vi kan lette de processer for folk at bygge noget software eller noget web, nogle funktioner på hjemmesiden, som kan hjælpe folk med det. Det havde vi så sat os for at bygge på en ny platform, der skulle hedde Saxis.dk, som også fik et helt nyt flot design, som vi alle sammen er meget glade for. Og det har vi så siddet og bygget på i noget tid efterhånden, og vi kunne bare se, fordi vi har konkluderet, at vores forretning rykker os ikke rigtigt, før vi får lanceret de nye funktioner. Det er de funktioner, der skal gøre, at Saxis bliver til den nye platform for virksomhedssalg, som vi hele tiden har haft en vision om, den skal blive. Og før vi bliver den nye platform, så kan vi ikke rigtig rykke forretningen sådan virkelig meget, og begynde at ekspandere internationalt og sådan nogle ting. Og vi kunne bare se, at det ville tage rigtig lang tid. Vi var helt inde i næste år. Måske endda sådan noget februar, marts, måske endda april næste år, før vi kunne lancere det her. Og det vil sige, at vi var simpelthen nødt til at sætte os ned med Martin også, og Nikolaj, som også er partner, og så kigge på, okay, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre for at få det her funktioner online hurtigere, sådan så vi kan løfte forretningen, som vi gerne vil? For det er jo også en del af at nå vores mål. Så er vi simpelthen enige om, at vi er nødt til at tage, nu har vi ligesom et halvt færdigt nyt site, og vi har et gammelt site, der virker. Så må vi tage det gamle site og flytte det ud på det nye domæne, og så må vi tage de funktioner, som vi har så bygget på over på det her nye site, og så må vi tage dem en af gangen og bygge ind i det gamle site, og så må vi langsomt ændre designet også, og langsomt, skridt for skridt i små iterationer, gøre det til den nye platform, som vi hele tiden har haft en vision om. Og det, der er læring i det, det er, at det er en fejl, som rigtig mange gør, som vi jo så også har gjort, og som Martin også har gjort tidligere. Det var derfor, han kunne se, at vi var ved at begå den samme fejl. Og det er det her med, at man gerne vil bygge noget færdigt, før man lancerer det. For det bliver rigtig tit nogle rigtig lange projekter, som strækker sig over måske flere år. Og det, der er problemet i det, det er netop, at din forretning rykker sig ikke rigtig i mellemtiden. Det vil sige, brugerne, dem der faktisk er dine kunder, de ser ikke alt det her nyt, der bliver udviklet. Det ligger bare på en eller anden testserver et sted, hvor kun vi kan se det.
Og det vil sige, for det første, så får vi ikke feedbacken fra brugerne, at de ligesom fortæller os, om de kan lide de her nye funktioner, vi har lavet, om de fungerer, som de tænker, at de skal, om de synes, det er nemt at forstå, hvordan de bruger dem. Alle de her ting, det vil vi i så fald først få at vide, når vi lancerer hele lortet på én gang. Den anden ting er, at det er meget mere motiverende for teamet at få lagt tingene ud og få det live og få nogle brugere på og have nogle folk, der faktisk bruger de funktioner, man sidder og bygger på. Så du ikke sidder i halvandet og bygger på noget, som der er ingen mennesker, der ser. Det bliver demotiverende i længden. Og det kan jo også gøre, at projektet ligesom går langsommere og langsommere med tiden, hvis folk ligesom sidder og føler, okay, nu har vi virkelig siddet og bygget på det her i lang tid, men der er bare stadigvæk nogen, der har set. Der er ikke nogen, der har sagt, ej, hvor er det fedt det her, jeg har bygget, agtigt, ud over os selv. Og samtidig så er der det her med, at man ikke ved, hvordan det vil blive modtaget af brugerne, når det først kommer ud. Vi ved ikke, om det virker, som det er tiltænkt. Vi ved ikke, om folk forstår det. Vi ved ikke, om folk bliver totalt forvirret over det. Og vi ved ikke, om alle vores kunder er smuttet, når vi når dertil, at vi rent faktisk kan lancere det. Så derfor tog vi en hurtig beslutning, som var, det er det her, vi gør. Med at lancere det gamle site og putte funktionerne derind i stedet for, fordi så kan vi løbende lancere de her nye funktioner. Faktisk over de næste par måneder kommer vi til at lancere nogle af de her nye ting, som vi har gået og udtænkt. Og det bliver sindssygt fedt, det glæder jeg mig sindssygt meget til. Men det gør altså også bare, at hele vores strategi, som vi har kørt efter de sidste 8 måneder af 2017, den er lige blevet vendt fuldstændig på hovedet, og vi skal gøre alting på en anden måde, og rigtig mange ting skal omstruktureres. Store projekter skal omstruktureres på en helt anden måde, end de var før. Og, altså, jeg kan slet ikke nævne alle de ting, der skal ske, for jeg ved faktisk ikke alle tingene endnu. Jeg er i gang med at finde ud af alt det, der ligesom skal vendes rundt, og få eksekveret på det, og få lavet det, og få lagt nogle planer, og få eksekveret på de planer. Og hele virksomheden er ligesom i hvad skal man sige, i oprør, har jeg lyst til at sige. Altså, man kan virkelig mærke, at der sker et skift nu. Så vi får strammet op på rigtig mange ting lige nu, og det er rigtig positivt. Og de her funktioner kommer som sagt hurtigt ud, så det er også rigtig positivt. Så det er sådan set derfor, at både at jeg har stoppet videoprojektet her, det er det, der kræver min opmærksomhed. Det her med, at vi i takt med, at vi vokser, så er vi nødt til at tage sådan nogle beslutninger her løbende. Og så også, at der er nogle ting, der er skrevet en lille smule. Det er, fordi vi er blevet flere mennesker, som jeg sagde i den video, hvor jeg sagde, at jeg var nødt til at stoppe videoprojektet her. Og når man bliver flere mennesker, så kræver det meget mere ledelse. Og det er ikke sådan en til en, fordi der kommer en person mere. Så er det ligesom den samme ledelse, du skal bruge på den ene person. Fordi så har du et større team. Og det er jo sådan en hel mekanisme, en masse tandhjul, der skal køre sammen med hinanden og fungere godt sammen, og man skal få folk til at arbejde sammen og spille sammen imellem de forskellige afdelinger. Det læste jeg blandt andet en bog om på ferien, og det var også noget af det, der gjorde, at jeg ligesom følte, okay, jeg er sgu nødt til at tage ansvar for det her og sige, nu får vi styr på alt det, der ikke er styr på inde i virksomheden. Og så er vi klar til at bare køre derudad, når nu vi lancerer de her nye funktioner. Og kommer videre, sådan så vi ikke har en organisation, hvor der er rod i tingene, eller hvor der er nogle ting, der skulle være bedre, som jeg sagde i videoen der, da jeg var ude og sige at stoppe en videoprojekt, så er vi nødt til at være de bedste, vi kan være, og det er det, jeg sørger for, at vi er lige nu. Og det er både hårdt, men det er også rigtig fedt at mærke, at der virkelig sker noget i virksomheden lige i øjeblikket, og vi har en god plan, føler vi, og vi rykker os fremad. Så for lige at opsummere, det jeg tror, du kan få ud af det her, det er det her med, lad være med at lave et helt vildt langt udviklingsprojekt, hvor du skal lave en eller anden stor platform færdig. Prøv at tænke over, hvordan du kan lancere ting en af gangen. Hvis du starter fra bunden af, du ikke har lanceret noget endnu, og du ikke har en platform bygget ud fra, som vi har, så vil jeg råde dig til at sige, hvad er basisfunktionen i den her platform. Hvis det er noget med, at folk skal kunne tage kontakt til hinanden, så skal du kunne oprette en bruger, du skal kunne skrive til andre brugere, og du skal kunne søge efter de mennesker, du har brug for at finde. Det er sådan set det. Få lanceret det, og så alt, hvad du ellers skal forestille dig af automatiserede mails, der skal køre, og ekstra funktioner, folk skal have til at fremhæve deres produkter eller annoncer, eller hvad det nu er, de skal lægge op på platform, eller hvad det nu er, du bygger. Så tag det en af gangen. Ligesom Dineo startede med bare at kunne sende fakturer. Det var et faktureringsprogram, et gratis faktureringsprogram. Og så har de jo så bygget hele den her regnskabsdel på, og der kommer hele tiden mere og mere på. Integration til webshop kommer også på et tidspunkt. Og du ved, så byg tingene på langsomt, fordi så
får du feedback fra brugerne med det samme, så laver du ikke noget, der ikke virker, eller som folk ikke forstår. Og så holder du også energien og motivationen i teamet, at de hele tiden får lov til at lægge noget ud, som folk rent faktisk kan begynde at bruge. Og det er sindssygt fedt for udviklere, at de kan rent faktisk give noget ud til folk, som de så kan begynde at bruge. Så, det var bare lige det, jeg lige ville opdatere jer alle sammen med. Jeg håber, I kunne bruge det til et eller andet. Og jeg håber, at I fortsat vil følge med, selvom jeg kæmper lidt med at få kommunikeret med jer lige i øjeblikket. Jeg prøver mit bedste, men jeg er som sagt nødt til at virkelig fokusere på virksomheden lige nu, så det gør jeg. Så god aften derude, jeg skal arbejde videre herinde. Hey.